Når vi nogle gange snakker om, hvordan gik det i går og sådan noget, så refererer du faktisk til næsten faktisk alle de gange, der har været publikum ind til nu. Og det tror jeg er med de åbne prøver, vi har haft, er det hvad, 12 gange eller 15 gange eller sådan noget. Og det er som om, at du omtaler, du kan huske hver aften, det den aften, hvor der sad den der, eller ham der, eller hvor hende der, hun sagde sådan der, eller hun havde den der kjole på, eller han havde den der jakke på. Det er også fordi, jeg er lidt autistisk. men det tror jeg også, det har noget at gøre med, at det sætter sig dybt i mig jo. Altså hver aften bliver ret unik. Ja. Jeg hørte dig sige en dag, hvor der var en replik, du ikke kunne huske, så sagde du bagefter, og vi havde alle sammen lagt mærke til, at du sådan lige havde skulle tænke om, og så sagde du bagefter, at ja, det er fordi, så vender jeg mig bare om, og så kiggede jeg ind i bryggerset og så en... Nå ja, ja, det er altså, rigtigt. Altså, hvad er det for en memoteknik, du har? Altså, du husker tingene på en ret speciel måde. Jeg havde faktisk set det her program med Jan Hellesø i fjernsynet, hvor han fortalte om hans memoreringsteknik, som egentlig bygget på en norsk hjerneforsker. Der er et tidspunkt, hvor han går hen og skal... Og hvor der står 20 mennesker foran ham. Så skal han gå hen og sige goddag til dem alle sammen, og efterfølgende så skal han sige, hvad de alle sammen hedder. Hvilket er ret svært at gøre. Altså, det kan du ikke bare gøre. Men han bruger så den her teknik, som du har spottet her. Det er det der med, at han placerer ting i billeder. Og han bruger tit ting i hans barndom, eller steder, han sådan er helt ved, hvordan han ser ud, så lægger han ting rundt i det. Og her havde jeg en replik, der hed absolut krystalklar forståelse af, at man kan miste lysten til at leve. Og jeg kunne ikke huske absolut krystalklar forståelse. Altså, det ville min hjerne bare ikke. Så tænker jeg, okay, hvad gør jeg nu? Jeg går ind i min mors bryggers. Ja, og jeg skal lige sige, der er ikke noget bryggers i scenografien. Nej, nej. I min hjerne, min måde at memorere på, forestiller jeg mig, at jeg går ind i min mors bryggers, og der står der, og det, nu når jeg går derind, så ser jeg billedet, så ser jeg en absolut vodka, og en krystalvase ved siden af. Og så hvis jeg bare skal kigge absolut krystalklar forståelse af, og så sker der faktisk det bagefter, kunne jeg ikke huske, hvilken overgang der kom til næste scene. Men der ved jeg så bare nu, at jeg bare skal gå direkte ind i stuen, ind til min mor og far, fordi så skal vi efterfølgende hjem til min mor og far i historien. Altså så på den måde bruger... Og så kan du bruge det billede ind i dit hoved til at huske replikken. Ja, både replikken og kan være overgange, okay. Eller sådan, og det gør jeg flere steder, det her. Men har den her været særlig svær at huske, fordi der er så mange numre og tal? Ja. Hvordan kan det være? Jamen, det er fordi, der er så mange, altså jeg mener, der er både 1427, og der er 724, altså, men det lyder næsten ens, når du siger dem. Der er nogle numre, og det er både godt og skidt, fordi jeg tror også, det er bevidst, at de er lagt sådan, for der er nogle af tingene, der bare gør, at det bliver nemmere at huske, men der er nogle steder, hvor det har, undskyld min sprogbrug, fucket min hjerne en lille smule op. Ja. Og derfor, og der skal ikke ret meget til. Nej. En aften, så sagde jeg bare et nummer, et tal forkert, og jeg kunne høre det engang, jeg gjorde det. Altså, nej, det og så sidder der et menneske, der ikke reagerer, fordi når jeg siger 2000, eller 253, hvis jeg siger 62 i stedet for, så er der ikke nogen, der kalder nummeret nej, op. Nej, og så er der bare stille. Og du sagde på et tidspunkt, når du kommer til nummer 777.777, så har du sådan en fornemmelse af... Så er du ved at være der. Det er et dejligt sted at være lige der. Det er også et dejligt nummer at huske. Nummer 777. Og det fede er, at tallet lige inden, er der en tilskuer, der siger, eller andet, sang nummer 7 på alle gode blader. Så ved jeg ligesom, 777. Altså, det er så dejligt. Det er så dejligt sted at være. Oh, det er så dejligt sted at være, ja.